den måde, jeg blev imødekommet på af mine guider, og den måde, jeg selv imødekommer på, det er bare så venligt, og det, man har altid en god stemning. Så det sociale er bare fuldkommen tip-top. Jeg føler, at jeg kan være rigtig meget mig selv, fordi at der er så mange forskellige mennesker, og der er ikke en bestemt type, man skal være, men man kan bare være sig selv. Fordi at det virkede som et vildt fedt sted, og der var plads til alle. Og ja, bare generelt, det virkede som et fedt sted. Jeg har valgt det, fordi at mine venner går her. Og så har jeg også hørt meget godt om det. Min søster har blandt andet gået her, og jeg synes rigtig godt om det. Og ja. Yeah. Altså jeg var sådan lidt i tvivl, om jeg ville gå her eller på HTX. Men jeg har valgt at gå her, og jeg er rigtig glad for det. Så. Du har lov til at være dig selv, som jeg synes er utrolig vigtigt, når man er så mange mennesker. Og den stemning synes jeg bare, at der hele tiden. Jeg behøver ikke at sidde nede på en stol og sidde og spise mad og så gå op til team. Altså, jeg har lov til at gøre, hvad jeg vil. Så længe jeg er op til team, så bare stemningen, specielt i frikvartererne, er bare så virkelig... virkelig hyggelig og fri, og det sender jeg, altså personligt sender jeg utrolig meget pris på det. Jeg håber på en anden gang, en rigtig, rigtig god anden gang, men lad os se. Hvad med anden på Østfold? Her er det. Det blev det. Det blev anden dobbelt. Hvor heldig kan man være? Det er jo fantastisk. Vi glæder os utrolig meget til, at anden dobbelt næste uge underholder med en lille sang, en lille film, en lille sketch, et eller andet. Som opsving og fredagscafé og andre sådan fede ting, som man kan være med til at få nye venner og alt sådan noget. Gode ting ved RG er nok, at man kan være sig selv, og at der er så mange forskellige mennesker. Og ja, at der er plads til alle.